Jeg har valgt side 13 i Doplerbogen, hvor jeg vil finde ud af, hvordan humorteorien den kommer til udtryk. Og mit første spørgsmål det er, på hvilken måde bliver overlegenhed et tema? Og overlegenhedsteorien den går kort og enkelt ud på, at en joke den forsøger at gøre grin med andre mennesker, for at en person kan få det bedre med en selv. Og i bogen der kommer det ud til udtryk ved, at hele situationen er absurd, hvorved at Doppler han beskriver kalven som om, at den gerne vil se hans tissemand, når den står og kigger. Og det gør, at hele situationen, at man får et billede af Doppler, fordi han gerne vil føle sig stor og stærk ved siden af den lille kalv. Så han står og viser sit lem, og han smider en økse efter den. Doppler, han beskriver situationen som om, at det er elgen, der er absurd. Men i virkeligheden, så er det Doppler. Og så har jeg også et spørgsmål omkring, der er forløsningsteori i den her del. Livet har lært mig, at jeg slipper dårligt fra det, hvis jeg prøver at skjule sandheden. Så jeg kan lige så godt røbe det først som sidst. Jeg har et stort lem. Sådan er det. Som er et citat i bogen. Og så også, hvilke sproglige registre bliver der brugt? Og der bliver brugt det intime registre, som indebærer at være intim eller snakker noget intimt, altså ved at han snakker om sin kønsdel, som er et rimelig intimt emne. Og er der nogen tegn på absurd humor? Og den absurde verden, det lever af visuelle uenstemmelser. Det er, at man anbringer noget et sted, hvor det ikke rigtig hører til. Og det passer ikke ind i vores forestilling om, at en mand står og viser sin kønsdele frem til en elg. Og derefter beskriver han elgen, som om, at den gerne vil se hans kønsdele, som virker meget visuelt forkert. Altså, det er ikke en situation, vi normalt ville kunne forestille os. Og hvilken rolle spiller elgen i forhold til humorgenren? Først og fremmest så dyr med menneskelige egenskaber, altså ved personifikation, bliver set som humoristisk. Men elgen har ikke nogen direkte menneskelige egenskaber, men Doppler han beskriver elgen, som om den er interesseret i nogle menneskelige egenskaber, så som at se hans kønsdele, som er en menneskelig beskrivelse af, altså det er ikke normalt for en el, at den gerne vil se en kønsdel. Det ligger i den menneskelige seksualitet. Og han beskriver det også som om, at, den står spændt og følger med, mens jeg pisser. Hvilket også er meget absurd på rigtig mange punkter. Og fremkommer der humor med fokus på kroppen. Og igen, som jeg har udtrykt, at kroppen den overtræder normal opførsel, altså ved at han står og tisser, og at han står og viser sin kønsdel frem, så er det ikke inden for normen på nogle punkter. Så ja, der er i hvert fald rigtig mange forskellige humorteorier, som kommer til udtryk, men det er selvfølgelig ikke alle teorier, der er til stede i den her lille del af historien.